Har du overhovedet været derovre og vist den frem? Jeg var derovre i et kvarter lige fået en hurtig bad, og så en tur over i spisestanden for lidt mad, inden vi skulle afsted. Så der er ikke så mange, der har set den endnu. Men der er nogen, der har set den? Der er nogen, der har set den, ja. Hvad sagde de til det? De var rigtig stolte og synes det var sjovt at få lov til at røre sådan en. Jeg så svømmeren Lotte Friis, hun skrev på nettet, at hun håbede, hun kom til at se den til aftensmaden og lige kom til at røre ved den. Var hun en af dem, der fik lov? Nej, jeg tror ikke. Det gør hun senere. Nu vil jeg, må jeg have lov? Selvfølgelig. Må jeg lige røre ved den her? Skal vi lige prøve at se, hvordan den ser ud? Det er altså en god tung sag, men det gør ikke noget. Nej. Du kan godt holde ud til at gå med den rundt om halsen i et stykke tid. Det er ikke noget problem.